velkommen til den her video. I dag så er der Hallo. endnu en Lucky Block. Vi har så Vi har fået, chesten her. vi har fået Lucky Block Future, hvor der er en minus 100 og en plus 100, hvilket er fordi at, og jeg fik minus 100, fordi jeg tabte sidst, og han fik. Ja, jeg var bare Lucky Block Masteren. Ja, og så er der også den her Lucky Block Mars. Og Det er også det. vi fik pickaxes den her gang. Prøv at se her. Over. Prøv at se her. Der er en grund til, at det står fantastisk her, det er fordi, at jeg vinder igen. Ja, det håber jeg ikke. Tror jeg ikke på. Nå. Du jeg synes bare, vi skal begynde. Ja. Jeg fik en halv dør. Hvorfor fik jeg en halv dør? Ja, det var et godt spørgsmål. Ja, jeg fik et iron sværd. Nice. I den her version må man ikke holde brød. Bare lige. Har jeg så lige fundet ud af. Hvad skete der da? Når man holder brød, så kommer det bare sådan uendelig af det. Jeg har lige fået. Damn, jeg vinder nu. Vil du gerne se det? Ja, jeg vil gerne se det. Okay. Ja, jeg tror måske det er bedst, hvis du lader med at holde brød. Ja, det tror jeg også. Jeg fik diamond sko. Flere diamond sko. En potion. Regeneration 2, det er faktisk meget godt. Oh my god, jeg ville ønske, du kunne se, hvor meget liv jeg havde lige nu. Ja. Sådan. Det kan jeg da godt. Det kan jeg da godt se. Ej, vent lige. Du har virkelig meget liv lige nu. Ja. Jamen, jeg kan ikke dø. No. Jeg prøver at åbne mit Lucky Block, gå lige væk. Okay, undskyld. Det skader ikke noget, det der. Og så skader du også bare på mig, jo. Altså. Jamen, det er flot, det der, Hjalte. Ja, Hvad er det her? Et æble. Altså, er du dødelig, eller hvad? Ikke særlig meget, kun lidt. Jeg har flight. Altså, Hjalte, hvad var det for en potion, du kastede på mig? Fordi det går ikke væk, det der. Hvad var det så, du gjorde? Det var min helmet. Men det går ikke væk. Nej. Det er heller ikke noget, jeg drikker ting. Så kan du bare lære at lade være med at være irriterende. Det her lysværd, det er stort. Det er et stort lysværd. Piu. Men det skader jo ikke. Jeg har fået en Mars Snickers. Nej, det var den der. Jeg tror det her det er uendelig attack damage. Ej, okay, det gik lige væk, og så gik du, og så
skete det igen. Skal jeg tage helmeten af? Lige nu, ja. Prøv lige at se det her sværd. Prøv at se, det er svært. Vi har det samme sværd. Nå. Nå, men prøv lige at se det her sværd så. Okay, det er faktisk ret fedt, det der. Nå, det er dig, der var der. Jeg skulle lige til at prøve at dræbe dig. Men mister du overhovedet damage af det? Nej, men det er sygt irriterende. Nå, jeg er faktisk på min sidste lucky-block. Er det samme? Er det ikke det samme sværd egentlig? Jo, nej. Det der, det sker mere. Ja, det sker mere, det der. Jeg har kun fået et sværd. Kun? Jeg har et sværd i en uge. Nå, men jeg er klar i alt det. Ja, det Er du også klar? Nej, uden Snickers. Ja, det er sådan den der Mars Snickers, du også har fået. Ja. Hvor meget mangler du? Den Hvor giver meget meget liv. mangler du? Prøv lige at pege på mig og se, hvor meget liv jeg lige har fået. Au. Du eksploderede bare. Men jeg mistede ikke liv. Men hvor meget mangler du? Jeg mangler 13 lucky blocks. Den 13? her hammer, den er virkelig stor. Nå, men så i mellemtiden, så hvis I godt kan lide at se vores videoer, så må I meget gerne like og subscribe. Det kunne være rigtig nice, ikke Hjalte? Nu har jeg en ny helmet, så den her gang, så kan du faktisk ikke sige, at ikke der er noget Hjalte. galt. Ja, Hvad sagde jeg, Hjalte? det ved jeg ikke. Like og subscribe eller et eller andet. Ja, hvis I godt kan lide vores videoer, må I rigtig gerne like og subscribe, ikke Hjalte? Ja, ja. Og ja, hvem tror I vinder? Det må I også meget gerne skrive ned i kommentarerne. Husk nu, det er mig, der vinder. Ej, det er det ikke. Det her svært, det ser faktisk rigtig godt ud. Jeg skal lige prøve. Hvor meget skader ikke særlig meget, men okay. Det er stort. Hvad skete der lige der? Det var en lucky block. Hvorfor står det der i chatten? Det er, det eksploderer eller et eller andet, tror jeg. På tysk. Du får mange af de der wishing wells. Ja, der var fisk. Nå, var det egentlig ikke den sidste? Jo. Nå, er du færdig? Ja, det tror jeg. Det er også fint, jeg er lige for et sted, hvor vi kan kæmpe. Ja. Er du så klar til at TP? Ikke nu. Okay, jeg kan bare komme ind klar så. Ja. Sådan der. Øj. Så der er du klar? Okay. Nå, er du klar? Ja. Okay, Hjalte, det betyder ikke, at jeg var klar. Den her, den rammer også langt væk. Hjalte, vi er ikke begyndt. Hjalte, vi er ikke begyndt. Nej. Det har du helt ret i. Jeg tror du ville tage den der helmet af. Jeg har lige taget den på igen. Skal jeg tage den af igen? Ja, jeg tror du brugte den anden helmet.
Det gør jeg også. Jeg bruger en militær helmet. Sådan der, nu er jeg lige så meget ligesom dig. Er du klar? Er du klar? Ja. Men det kan du flyve. Ja, jeg har flight. Nå, fair nok. Og du skal komme ned på jorden. Og vent, har jeg også flight? Nå. Hvordan kan du stadig have så meget liv? Du er ved at ødelægge mit armor. Fedt. Vi taler ikke om, at mit det allerede er ødelagt, vel? Hvordan kan du stadig have så meget liv? Hvad er det, der giver dig alt det liv? Taler vi ikke om. Kan du overhovedet ikke angribe mig? Ja, jeg kan godt angribe dig. Jeg prøver bare at se, om jeg faktisk har noget armor, jeg kan tage på, fordi du ødelægger det. Men jeg kan ikke miste liv. Nå, du er regeneration. Ja. Prøv at drikke en mælk, Hjalte. Okay. Men det kommer ikke til at fjerne det. Bare prøv at drikke mælk. Oh shit. Mistede du ikke lige alting? Jo, du gjorde. Okay, er du klar? Hovsa! Jeg tror, jeg vandt. Ja, så vandt du. Og jeg mistede også alle mine ting. For dig. Ja, jeg vidste ikke, at... ja, jeg vidste ikke, vi ikke beholdt vores ting. Ja, men du kan dog se, hvor mange liv jeg stadig har. Men Hjalte, var faktisk en potion, jeg gerne ville have prøvet på dig. Ja. Ej, okay. Den var der virkelig. Du kan flyve nu. Du kan flyve. Jeg kunne allerede flyve. Nå, mit svar var alt for overpowered, så jeg vandt igen, Hjalte. Vent lige, jeg vil gerne prøve en ting. Det var kun Hvis fordi, prøv du fik undvige mig, det var kun fordi, pilene, du fik okay? mig til at drikke mælk. Hjalte? Vi skal prøve at undvige pilene, er du klar? Det var kun fordi, du fik mig til at drikke mælk. Ja, jeg vandt stadig. Okay, what? Nå. Nå, men jeg vandt. Kan du se, hvor hurtigt jeg kunne have dræbt dig? Hvorfor gjorde du ikke bare det? Jeg havde ikke tid. Jeg glemte at tage den ud af min inventory, så jeg kunne skyde dig med den. Nå, men jeg vandt stadig. Ja. Så jeg er dagens Lucky Block Master igen, Hjalte. Ja, det er du. Jeg er bare fantastisk. Nå, tak for at I gad at se med på dagens video.